Vandmandens tidsalder, den nye tid, som er forudsagt igennem astrologien. Igen og igen bevæger menneskeheden sig igennem faser af evolutionen, og det er meningen, at vi skal komme til en højere oplysthed, en højere bevidsthed og en mere gennemgribende intelligens, hvor vi kan tage hensyn til både vores egne behov, men også forstår at tage hensyn til vores miljø og vores planet, og kan rydde op efter os selv og bruge alt den visdom, vi har i os, i menneskeheden, til at lave en livsførsel, som tilgodeser alt. Og det kan vi jo nok blive enige om meget hurtigt. Det vil være dejligt, men hvordan sker det? Jeg læner mig op af den tid, vi kommer ind i nu, som ifølge astrologien, og også ifølge min livsoplevelse, startede i 2012 efteråret, hvor vi gik ind i en 2000 år lang tidsperiode, hvor vi skal vokse med opgaven. Og det er 8 år siden nu jo. Der er en master, Yogi Bhajan, som kom med 5 sutraer, som han anbefaler, man lever efter, hvis man godt vil løfte sig ind i den nye tid. Og han mente, at man ikke ville have noget andet valg, end at skulle det. Og det synes jeg jo kun, jeg kan give ret i, nu hvor vi står her i slutningen af 2020 på jævndøgn i dag, 21. december, og kan se på, hvilken katastrofe vi har lavet for vores verden i forhold til ikke at tage hensyn til naturen og hinanden. Og det er bare så uintelligent, at vi ikke endnu forstår, at vi alle sammen er den samme. Der er ikke nogen, som kan lægge sig med god samvittighed i graven, uden at kunne have haft gjort det bedste. Altså, man er nødt til at gøre sit bedste i det her liv, for at føle, at man har opfyldt sin opgave. Fordi det er it's a matter of the soul. Det er noget, man har inde i sig. Og sådan har jeg det, og det er derfor, jeg snakker om de her ting. Det er de der 5 sutraer, som jeg så skrev ned her, for ligesom ikke at misse dem. Jeg skal finde ud af, hvad jeg vil gøre med dem. Og den første hedder, recognize that the other person is you. En Lakesh, at når man ser på en anden person i en relation, så skal man simpelthen forstå, at den anden person er et aspekt af en selv. Det er det samme som en selv. Det er et guddommeligt perspektiv på det hele. Det er, at man er spejle af hinanden. Aspekter af hinanden. Alt hvad jeg oplever er en afspejling af min egen bevidsthed. Jeg er selv navlen og nøglen til det hele. Og at i virkeligheden, så er alle andre mennesker omkring mig i gang med at afspejle, hvordan jeg selv har det. Og hvis jeg tør at kigge på den sætning virkelig dybt, recognize the other person is you, der følger der nogle indsigter med. Og den, altså den indsigt, der følger med i the other person is you, det er også, at jeg filmer jer, se symbolisk på alt, hvad der sker omkring dig, som at det er en afspejling af en del af dig. En del af dig har det sådan her. En del af dig føler, hvad du ser en anden person føler. Altså at den her spejling, der foregår i ens liv, er noget, man skal begynde at forestille sig, at i løbet af de næste 2000 år, når vores lille bitte livstid på 100 år, eller hvor lang tid den nu varer, altså så dør man jo og formulder, så kommer der nogle nye mennesker igen og igen, men om 2000 år, så er vi et sted,
menneskeheden, hvor vi godt ved, oh ja, yeah, hey, recognize the other person as you. Nå ja, det ved jeg da godt. Ja, ja, selvfølgelig. Så det er min kæmpe motivation, det er at prøve at komme ind i den bevidsthed her fra starten af, at jeg føler mig så inspireret som enkelt individ til at gå foran med det eksempel, fordi at jeg føler, at det er så sandt. Altså, at jeg kan virkelig godt få øje på, at den anden er mig selv. Og jeg kan godt få øje på, hvordan den anden spejler aspekt af mig, som jeg har brug for at få set, for at løfte mig. Og at det ikke nødvendigvis er, at folk er vildt dumme rundt omkring mig, eller virkelig uintelligente, eller et eller andet. Det handler mere om, at de prøver at vise mig. Gud prøver at vise mig. Spirit prøver at vise mig, hvor det er, jeg skal vokse, i forhold til min intention i mit liv. Og min intention er at efterleve de her sutra. Der er jo fem i det hele, og de andre kan jeg lige læse op. Bare læse dem op. Nummer to, den hedder, there is a way through every block. Nummer tre, when the time is on you, start, and the pressure will be off. Fire, understand through compassion, or you will misunderstand the times. Fem, vibrate the cosmos. The cosmos shall clear the path. Så det er min intention at komme mere ind i de her sutra. Hvorfor? Det er fordi, jeg føler for det. Jeg føler, det er bare så sandt, og jeg er virkelig taknemmelig for, at der er en, der har siddet og kondenseret sin bevidsthed her for en 20 år, eller hvor der er 20-30 år siden, Yogi Bhajan, og prøvet at formulere nogle sætninger, som ligesom som svar på nogle spørgsmål. Og det kunne være interessant nok at arbejde med de her spørgsmål, som vil avle de her svar. Og det synes jeg, det er altid fedt med nogle svar, som kan svare på de fleste spørgsmål. Og der er det sådan, jeg er sikker på, at man kan med alle problemer, man har, man lige kan gå igennem de her, og så vil man lige føle sig lidt klogere bagefter. Men de hjælper en til at løfte sig op. Det gør de altså. De løfter en. Og jeg har faktisk selv lavet nogle spørgsmål også, eller nogle svar også, kommer jeg lige til at tænke på. Mine sutraer. Så der er en her, der hedder, når din idé eller drøm er tilladt. Det er svar på et spørgsmål. Og så er der en, der hedder, er det sandt? Hvad er du bange for? Så er der en, der hedder, fordi jeg ikke har mærket, set, erkendt det for mig selv som værdi eller vigtigt. Fordi jeg ikke har mærket, set, erkendt det for mig selv som værdi, som værende vigtigt. Og svar på et spørgsmål. Så kan vi jo bare tage den herfra. Game is on. Aquarian Age. Bare sådan en åbning. En uendelighed. Og vi kommer ud fra fiskens tidsalder, som bare mere kasser, konstruktioner. Jeg synes, det er spændende.